Altså vil jeg tage den sidste gang. Vi skal komme på ration, og vi kunder røg på ration. Tommel har jeg på minderne tilbage. Og de gode gamle dage, da jeg på landet fisk i Hvide Sande, slår vi sgu lige en god til. Jeg vil fiske røg på ration, og vi kunder røg på ration. Så har jeg minderne tilbage. Og de gode gamle dage, da jeg på landet dåse med grøn, sugen tomat i Hvide Sande, i Hvide Sande. Tak for hjælpen, hej god.